Ja, nu har jeg startet. Ja, det er fredag. Fredag. Og alle er samlet igen. Alle så sammen, ja. Jo vist. Hvad vil I vise i dag? Vi kan jo starte her. Skal vi starte med køleskaben? Flansen. Flander. Vi fik jo 12 nye meter blandt ind her kl. 20:07 i morges. Ja. God damn GLS, mand. Og der er kommet nyt. Og nyt, ja. I må jo lige sige til, hvad vi skal tage. Jeg skal ikke huske, at der var nyt. Jamen, det kan jeg. Ja. Amania senegalensis. Senegalensis. Mener du den, som... Gud, mand. Jeg har lavet plantebeskrivelser. Jeg skal også sige, kom så, du kan huske det hele. Shit, man, det kan jeg ikke. Jeg mener faktisk, det er den, der har godt af at få rigtig mange klippetæv. Så den kan faktisk holdes som et meget lavt tæp, også hvis det er bare har lyst til. Okay. Bliver rød. Der burde du jo faktisk, Jeanette, sådan lige nu sige, jeg tager lige min telefon, og så står jeg den op inde på webshoppen, fordi der har Ole jo skrevet det. Ja, det kan vi godt, fordi jeg er vist rækkefølge, så hvis vi tager med alfabetisk, så vil vi bare følge. Fint. Okay. Det var smart. Det var så smart. Det er helt lov. Så kan vi jo se, skal vi følge med her. Menu. Akvariefisk og planter. Akvarieplanter. Want to grow in vitro. Så kommer de ellers alfabetisk. Det gør de. Og så skal man lige trykke, for jeg har lavet det layoutet om derinde. Så hvis du nu finder Armenia senegalensis. Den var der. Den var lige der. Så trykker du ind på den. Så er der selvfølgelig et lille skødbillede. Så kommer der beskrivelsen af planten. Det er først, ikke? Mm. Så prøver vi længere nedad. Så kan du selvfølgelig bestille den. Det er jo fedt nok. Fedt den. Og så er det jo en stængelplant. Så jeg har også skrevet, hvordan de tager, eller optager gødningen nu. De tager jo det forholdsvis igennem bladene, men de gør det også igennem rødderne. Og nogle af stængelplanterne, de kræver rent faktisk også et næringsbrydet bundlag. Så derfor så er det blevet lagt ind under de forskellige typer nu. Også med risum. Og med rosetterne, og jeg mangler lige bunddække og udløberne, så er alle ligesom fikset færdige inde på in-vitroerne. Så skal jeg i gang med potteren bagefter. Og der har vi jo også gødningsfilm også, hvor vi forklarer, hvordan man bruger Tropicas Specialized og Premium gødning. Altså. Og det smarte er, fordi før i tiden lå det hele under en beskrivelse, så det var sådan en kæmpe lang tekst nedenunder med et ordentligt hul heroppe. Nu ligger den så i den forbeskrivelse, selvbeskrivelsen. Så det ser faktisk på computeren, så står det i højre side nu, og det andet nedenunder. Det er mega smart, så står det på en skærm. Nå. På trods af sin røde farve er CO2 ikke påkrævet, men det vil resultere i ødevækst. Nå, det var heller ikke den, jeg skulle have testet så. Okay, cool. Men man kan med fordel stusplanten løbende og genplante stænglerne. Ja, det skal man med alle stængelplanterne. Ja. For at holde dem sunde og for at de kører videre. Ja, man kan klippe dem op i toppen, det er så mærkeligt. Ja. Husk at tage derop. Tag dernede, hvor der er fint med blade og det hele, og husk at genplante den. Ja. Fordi så er der altid de friske planter, der kører videre. Og der er sådan en guideline at sige, at en stængelplante holder til 4 klipninger, sådan ved at sådan noget er for gammel. Så okay. Det er lidt for grimt, ikke? Men så har du alle de andre, der kører videre. Ja. Så lad nu være med at smide det hele ud hver gang. Bonsai'en, er den ny? Nej. Det var den, der var... Det var Brutala'en. Brutala Bonsai'en. Det er den samme. Needle Leaf hos Flandre. Den er ny. Det vil dreje lidt, så vi ser. Vi har haft den før. Vi har haft den før, ja. Der er et billede på bagsiden. Ja. Men det er en, vi lige har fået, ja. Ja, lige kommet lidt ind igen. Altså, det er sådan set generelt alle dem her fra Aquart. Selvom de har nogle standarder og sådan noget der, så kalder jeg næsten alle sammen, så bør vi egentlig kalde dem Limited, fordi det er tit, de ikke har. Nå. Så det er derfor, det hele tiden varierer i udvalget derfra. Der er så meget udskiften. Ja. Kan du finde Needle Leaf? Ja, der er ikke noget billede. No pictures. Er ikke på noget billede på? Jo, er beskrivet. Skilt. Nå. Jamen altså, idiotisk mig. Sådan er der et eller andet sted. Den får lange, smalle, bølgede blade med grønne farver. Yeah. Og så står der lidt det der om, hvordan de skal monteres med snor eller med lig og alt det der. Ja. Og der kommer en helt ny, men det er jo ikke til at se her på. Hos Afflander og Ulysses. Det var vist ham der gagang, var det ikke det? Ulysses? Ja. Var det ikke også et hangarskib på USA? Det kan også godt være.
Ej, zink. Der er et billede her. Ja. Zink er ja, uden at helt at styr på. Det tror jeg. Kan vi suge? Ja. Så det er sgu... Det kører sgu. Og en mere. Det er vores overvandsmos. Clematium japonica. Det er den, der ikke kan vokse i vand. Okay. Men det ville være mega fed, hvis det var sådan, at enten paludaria selvfølgelig eller terrarie. Men også hvis du har en stor rod, der går ovenover vandet. Lige ja. Den skal jo bare holdes fugtig. Og den trives jo i stuetemperatur. Ja, fugten fra akvariet, er det nok så? Nej, det tror jeg ikke. Den står okay. Moderat fugtig, så jeg tror, man skal have en sprayer. Ja. En duscher. Eller sørge for, at den i hvert fald cykler lidt i vand. Ja, ja. Ja, men man må ikke komme ned i vandet, for så dør den. Ja. Så drukner den simpelthen. Så bliver den brun og travl og bla. Så duscher. Ja. Ja, der er i hvert fald mange, der kunne bruge dem, fordi vi solgte sgu da alle dem, vi havde sidste gang. Ja. Så jeg tror, altså, det er mega fedt, hvis man lige kan få den til. Det er fordi, vi havde hørt det der med, at den ikke må være under vand. Nej, det sagde vi fra starten af. Og på webshoppen hedder den også overvandsmus. Ja. Så er der ikke noget at tage fejl af. Det står også her, overvandsmus. Simpelthen, der er ikke noget at tage fejl af, det er der. Ja. Yes. Og det fede er jo temperaturen, så den kan være i stuetemperatur, man skal tænke på alt muligt. Nej. Spændende. Ja. Og der er kommet masser af Cryptocurrine spiralis red ind igen. 10 stykker faktisk. Ja. Fordi de forsvandt i banken hurtigt sidste gang. Jeg tror, folk er lidt vildere med røde farver. Altså. Jo, og så også en, man kan holde. Ja. Og der får de der lange, smalle røde blade i. Ja, det er ikke meget rød, der er rød. Nej. To og eller lys. Nej. Det er kraftigt lys. Og hun jorder rundt der på webshoppen. Ja. Der. Hun knalder rundt i dem. Der var mange kryds. Jeg tror, vi havde 109. Der var Shred. Ja, 109 på webshoppen nu. Fordi nu skal vi jo finde Eleopreis. På Mugula. Ja. Fordi der burde jo være en lille infofilm mere. Lige spørgsmålet, når man søger på hjemmesiden. Mm-hmm. Kan man så nøjes med at skrive kort? Altså, skal man skrive hele ordet, eller kan man nøjes med at bare skrive 3-4 bogstaver? Du kan også skrive et eller andet, men så får du ødermame mange... Okay. Resultater op, fordi... Ja, ja, men hvis man nu også... ved, at man vil have kryptokryne, og man bare skriver krypto. Ja. Ja, vi har ingen kryptovaluta her. Men problemet er netop, at det er, at søgemaskinen på webshoppen, den går også ind i alt teksten. Oh, så alt, hvor der står okay. Noget med krypt, okay. Det kommer frem. Okay. Så prøv at søge på modul. Ja. Der får du i og med meget op, mand. Så jo mere specifik man kan være, jo bedre. Ja, inden for, altså hvis du søger på Pamula for eksempel, ikke? Jamen så, slam, så er den der. Ja, ja. Jeg tror... Det er ikke helt inde i den fil endnu. Hvad siger du? Så er den nok inde i en anden plantefilm. Det er... Lokais Mini. Ja, Mini, der er der i to. Vi har ingen film på. Nej. Endnu. Måske. En gang. Ja. Men det var den, du lige snakkede om, Pamula. Ja, og så har vi jo Brasilia også. Jeg vil sige, Pamula, 4-10 cm, det er der mange, der spørger. Høj, bliver den? Ja. Men igen, altså, klip. Og klip lidt mere, fordi du skal ikke gøre det hver uge. Hver 14. dag har jeg fundet ud af at passe meget godt. Hvis du husker det så, uden at blive alt for lang. Ja. Det kan også hurtigt blive brun, hvis den bliver for lang. Det oplever jeg faktisk ikke. Mm. Jeg tror, fordi det får så meget lys. Og det gør vi derhjemme med lidt præcis mini. Ja. Så den skal også lige have med en klipper. En klipper. En trimmer. Brusilla. Det er samme højde. Kommer nok bare et andet sted frem. En af den ene kommer vist fra Australien. Okay, hold. Der var ikke kommet ny. Det var det gamle. Så er der jo kommet Hygrophyllus spist tiger. Tigeren. Nej, de er lige kommet ind, så det er der, men de er ikke faldet på plads endnu. Den vendte på siden. Jeg der gjorde ikke, så hvis der er, så tager den bagved. Den burde stå mere lige. Ja. Og det er jo den, der får fanart der. Også nogle aftegninger der i navnet. Tiger. Ja, om de bliver mørkegrønne, eller hvad de gør. Ja. Så er det for lidt, så vi tiger. Tiger. Vi kunne fylde spes tiger. Vi har mange, hva'? Sunset, Simensis, Tiger, hey! Tiger. Prøv lige at tage et større billede. Nå, bare gå ind i, det er jo i teksten. Vi skal se det, fordi den viser det ikke lige. Ja, det er rigtigt. Den bliver marmoreret af brunnen. Som egentlig få. Den er faktisk rigtig fed. Jeg ved ikke, om jeg har lagt ind. Har jeg det? Jo.
prøve, når vi lige er her, der ligger hernede et link. Typisk så står der Tropicas beskrivelse, det er hvis Tropica har lavet en beskrivelse af den, så er der link ind til det. Flow Grow er jo den, jeg bruger rigtig meget. Den er så på tysk. Kan man ikke lave den på engelsk også? Ikke jo, på Flow, men det er bare ikke alle plantebeskrivelserne, der er lavet om til engelsk. Ah. Så her har vi jo så Tigeren, eller lige telefonen. Yes. Nå, jeg vil ikke prøve det her på telefonen, men der er jo også inde under Flow Grow, der er jo alle mulige nørdede, oplysninger. Vandværdier og CO2-niveauer og alt muligt andet. Og der er også akvarier, hvor den er brugt i. Det er der jo også på, på Tropicas. Og det er virkelig, der står typisk rigtig, rigtig meget vand. Der er noget med, at den laver en oversættelse. Jeg ved ikke, om det er heroppe. Er det det? Nej, jeg ved ikke, hvor fanden det er på telefonen. Men på computeren, der er der i hvert fald et engelsk flag deroppe. Ja. Som man kan finde på engelsk. På de fleste af dem. Det er ikke alle sammen. Eller så kan jeg så foreslå min telefon her noget. Ja, ja. Så kan du lade Google oversætte den, hvis det er. Ja, så kan man have nogen under sådan. Få en idé om, hvad der står. Man kan altid lige modificere det lidt, jo. Ja. Så det er altså rigtig fedt at gå ind på Flow Grow, fordi der er altså også de der inspirationsbilleder, der er ekstraordinære mange oplysninger osv. for nørderen, hvis det er sådan. Flowgrow.de. Og jeg har lavet linket på alle planterne, der hvor de har dem i hvert fald. Og der går man også ind og ser, at nogle af dem det er synonymer osv. Det der jeg finder ud af, for eksempel, ja det kan jeg ikke lige huske. Var det dårlige nerver? For eksempel, vi har jo fået den der fandvagt, der var der, og så kommer vi ud til. Yaoyai? Hvor fanden er den? Der er Rotala Yaoyai, som vi har fået ind. Sandsynligvis er Rotala Rotundifolia colorata. Og det er sådan noget, man finder ud af inde på Flowgrow også. Sådan. Jeg ved det jo ikke, når jeg bestiller det, fordi det er jo altså planter, vi aldrig nogensinde har haft før. Ja, ja, du tager efter bare det Yaoyai, den har du ikke haft før. Ja, jeg laver lige en hurtig Google, og så siger jeg, okay, det virker ikke til, at vi har haft den før, for jeg ved mange af dem, det kræver det bare ikke en hurtig Google, og så finder jeg ud af, ligesom Amania, der var jeg bare dum. Den her Amania Spanish Bonsai, det er bare det gamle navn, så nu hedder den jo Rotala Indica Bonsai, og dem har vi jo One Two Grow. Ah, så det er sådan lidt åndssvagt at købe dem, men det er jo sådan en jernblødning at få nogle gange. Ja. Det er jo godt start. Så brug Frodo. Brug Flowgrow eller Tropica. Det er skide godt, fordi der er billeder og alt muligt andet derinde. Nå. Det var også derfor, jeg fandt ud af, at Hortonia inflata sandsynligvis ikke er den, og den ikke findes i hobbyen. Så det her det er jo det, vi snakker om sidste gang, vi kiggede på, at det er nok Hortonia palustris. Okay. Derfor er der ikke nogen beskrivelse på den inde på webshoppen, den her som den eneste. Fordi det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre. Jeg tænkte på at plante en af dem ud og så se, om den udvikler sig til hottentot. Alt hvad man gør. Ja. Det kunne være meget sjovt. Ja, ja. Ja, se hvad det blev. Ja. Nu er til Tigeren, og så kom det. Det gjorde vi. Hygrophila columbosa Thailand kom vi ind sidste gang. Sandsynligvis Siamensis 53B, som vi har over i potteren derovre. Okay. Det er bare lige for at sige til folk. Sådan set, den havde vi også i forvejen, ikke? Nå, så har Siamensis der. Hvad så? Jamen, Columbosa Thailand, som vi også siger 53B på, den har de smalblade, de lange smalblade. Relativt lange, men smalblade. Hvor du har den almindelige siamensis, det vil sige, det er Hygrophila columbosa siamensis, som jeg får de lange blade. Okay. Ligesom vores Hygrophila columbosa augustifolia deromme, som jo så egentlig også bare er et synonym. Jeg har i bunderne. Ja, men der er galt, jeg har blevet læst meget om planter, men jeg har glemt halvdelen alligevel. Men det er jo meget interessant. Aromatikeren, kom den igen nu? Nej. Nej. Fuck, nej. Nej, hiboen gjorde heller ikke. Og den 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 gjorde. Den gjorde. Ludvig er og Poeta. Ludvig, tre Ludvig, ja. Fuck, den dør, mand. Var det så mexicanerne skulle have tæsk? Det må det jo også. Lumiga repens. Så skal vi jo scrolle igen her, nu skal vi helt ind til. Du kunne også skrive det. Ja. Jeg har faktisk tænkt på, nu snakker vi om de der QR-koder. Ja. Og det kan man faktisk generere også på webshoppen, tror jeg. Så når jeg får lavet de der en gang,
15 torsdage på en uge, hvor vi får sat skiltene på højre side af det her køleskab med alle planterne, så tror jeg faktisk, at vi prøver at lave en QR-kode på den. Altså, på, hvor, som refererer til din egen beskrivelse? Ja, eller? Ja, okay. Fordi for min egen beskrivelse kan du jo hoppe videre til tropika eller ja, flodbro og så videre. Det har jeg tænkt på. Udover står det ikke. Hey, det er meget farverig, flotte, røde, grønne, orange, runde blade. Nå, det er rigtigt. Ja. Den bliver faktisk pisse fed. Stiller ikke så høj krav. Kræver godt på gødning. Og høj belysning fremmer selvfølgelig røde farver. Yeah. Men det er ikke et krav. Nå, så kan jeg ikke huske, hvad det er for en. Jeg er også ligeglad. Det finder jeg ud af. Gå ind og læs alle sammen. Ja. Så var der heller ikke. Så var den der. Ja, yeah, jeg. Colorata. Colorantifolia. Stellatus. Det kan jeg ikke huske. Nej. Det er jo egentlig krævende typer. Nej, den er lidt mere krævende end Hippurhoides. Det bliver pisse flot. Hvis man godt kan lide de der mere specielle blade og det røde farve osv., så er Hippuren den lidt nemmere at have med at gøre. Ja. Yeah. Og så lige en sjov. Hvis vi har en tilbage, det har vi. Her. Der er ikke noget låg for. Nej. Jeg tror, der var låg for. Jeg kan lige prikke på. Ja. Anubias, var en anden pangolino. Det var jeg også lige inde og læse om. Det er eftersigende. Eftersigende, det er mindst lige meget. Nå, så er der mindst. Ja. Og de der aflange blade, de der overlap, så den bliver sådan helt busk. Ja, se, det vidste chefen derovre, men det har hun ikke sagt til mig jo. Det var ikke kommet til. Det er insiderviden, jeg har. Ja. Så den skulle være lavet på Denales laboratorie i sin tid. Som en af de mindste i verden. Det er Sara har omtalt. Ja. Som Pagolina. Men det er Pagolino. Ja. Men ja. Og det er så åbenbart opkaldt efter et eller andet skældyr. På grund af, at bladene ligger så tæt på hinanden, så det ligner et skældyr. Det er lige en anekdote. For det er virkelig liv på computeren. Yes. Ja. Og ellers er der bare rigtig mange andre fede typer også. Ja. Ikke også? Det var vist... One to grow. Eller in vitro. In vitro, som jo egentlig er det samme som one to grow. Ja. Det er bare same. To forskellige producenter. Sådan det. Ja. Fishies. Nej, stumper. Ja, stumper, fordi nu er vi lige vel her herovre. Skyder du den? Nu er vi også sat på plads. Ja. Vi har fået... Nej, men jeg skulle bare lige sige, at jeg synes, det er så vildt ud, at der var så mange. Jeg plejer ikke at have så mange. Der er kommet lidt flere i de små katapa. Eller store katapa. Ja, katapa. Simpelthen. Yeah. Det er bare barken i stedet for bladene. Så det går ikke så hurtigt. Du kan også bruge sådan en hule. Ja. Det samme med dem her har vi også fået. Bolsa di pastor hule. Hvor vi lige har fået. Pastor. Pastor. En pastor. Mm. Hvor han er ikke. Og igen, nu er vi hulerne. Og vi har fået masser af bambusrør. Gode til kuglehjul. Blandt andet, ja. Mm. Så lige et net på hver ende, og så løfter man den op. Ta-da! Eller en finger på hver ende. Ja, når du lige skal med nettet, så er det faktisk easy peasy. En finger i hver ende. Nu er de også lige store, dem der, men den, altså... Den skrider, to fingre er mine, så kan jeg lukke den der. Men ja. Kuglen skrider, ja, den er længe, long gone. Og alle så førte vi os ned på næste hylde. Ja. Fordi der har vi fået ellekogler igen. Ellekogler, ja. Ellekogler. De er også gode sammen med katarvand til at lave sådan noget surt vand, blødt vand. Ja, det de farver og vand. Ja, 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 lige præcis. Lige nøjagtigt. Så må jeg skille stadigvæk, faktisk. Det gør jo faktisk, ja. 44 kroner stykke for ugekagen. I natur. Nature. God til rejer. Mm. Den indeholder en masse mineraler, de skal bruge. Calcium, kalium, magnesium. Mm. Alles. Alles. Ja, så ikke så meget. Jo, masse kogler. Så når I skal lave jeres juledekorationer. Ja. Sæt i gang. Så er det her. Det er november. Så er der kogler. Det er lige så. Ja. Jeg har brugt det sidste år. Mm. Nå, men jeg solgte også noget forgårs. Ja, vi har også solgt sådan en her. Som base for en dekoration. Og så bygge dekorationen op i sådan en. Ja. En fin skål jo. Oh, ja. Udover hule, selvfølgelig. Det er man også bruge til. Smart. Ja. Vi har fået flere låg, også fra paradisnødderne.
skulle egentlig også have fået partis nødderen, har vi ikke det? Eller vi ikke kommet til dem? Jeg har ikke set dem derude. Det var de misset. Men der er generelt fyldt op af botanikus. Ja, det må man sige. Og vi havde en sølle pose guavablad tilbage, så har vi også fået fyldt op igen. Ja. Det er de grønne. Det er det, den brug. Fordi så var der en i går, der spurgte mig, om man kunne købe de her blade løs ud fra vores biotopbundlag. Altså, det havde vi som, for man kunne, altså, det havde vi jo ikke. Man kunne i hvert fald ikke købe dem. Men så havde vi jo blandt andet dem her, fordi de er jo ikke så store. Og det var egentlig også det, hun gik efter. Det var, fordi hun havde jo egentlig katapa, men de er jo ret store. Og det er så mærkeligt, at vi skal rykke dem i stykker. Så for at få små blade, der ligner blade, så er de her jo gode. Ja. Mm? Miniatyrblade. Apropos, jeg skulle også kigge på de der mangostino-blade, vi har. Vi har 3 kilo blade. Jeg sagde også, at vi nok fik nogle på et tidspunkt af de der rigtige blade, vi havde. Fordi jeg godt vidste, at vi egentlig havde dem til at ligge. Jeg tror vist bare, jeg har 3 kilo blade liggende siden februar. Ja. Jeg ikke lige... Apropos, I holdt fandme lang tid. Nej, de forgår ikke så let, siger du. Nej, men har du set den der? Ja. Jo, fordi... Der var herinde, vi skulle... Det var bare lige, nu fik vi på et sideben. Det er rigtigt, ja. Den der. Den har jo ligget der i siden, marts, april måned. Måske det er derfor, at man bruger dem i de der biotopgrundlag. Ja. For netop, at man holder biotopgrundlaget i den struktur, man egentlig gerne vil have, så man bare forgår halvdelen og så sætter det ikke. Så der er selvfølgelig ikke, der er ikke rejer og snegle og sådan noget der i, vel, men sådan er han der ligget i, det må jo så næsten faktisk være et halvt år ind. Ja. Så de har jo godt helt de der mangostino-mango-mango-mango-mango. Whatever det nu er, som jeg har 3-5 kilo liggende af, skal have kigge på. Ja. Det må heller være flot. Ja. Det er vel bare lave poser med 10 stykker, eller hvad, ikke? Ja, et eller andet. Og det ligner jo sindssygt meget dem, der er i biotopposerne derude, at de større. Ja. Det er ikke størrelsen på dem der. Ja, så i hvert fald, dem der, de holder sgu da et halvt år, det er ligesom vores magnolia-blad i middag. De holder sat vores lang tid. Og by the way, det er faktisk magnolia-blad, de bruger i blandingen nu. Ja. Ej, det er fint. Ja. Min den gror altså godt, det vil jeg sige. Den får CO2 Pinto. Og sådan midt lys. De er så fede. De er fede, og de æder med med lys. Den der inde i midten der. Det er jo... Jeg vil så sige, de blade, den får, det er sådan primært mere over det grønne. Men stadig med det hvide i. Ja. Jeg er noget med, at hvis de begynder at blive... Hvis de begynder at blive for grønne, men ikke vil have det, så er det vist nok noget med, at man skal klippe dem af. Og sådan noget. Ja. Så kan det blive tunget frem til det andet. Ja. Det må jeg lige kigge. Hvor klog er det lige her? Så det er noget rejer i, så de kan fjerne de der kiselager, der stadig sidder. Ja. Så snakker de om rejer eller fisk? Ja, det må vi fisk. Skal vi gå i fisk? Og, stumper. Ægtomblerne, vi har fået på lager igen. Åh ja, det er rigtigt, ja. Hvad sagde du? Ægtombler, og vi har fået på lager igen. Okay. Jamen, Over til venstre. Ja. Her har vi fået vores chastoma. Også dem på bunden. 100. Jeg synes bare, det var mørkere, den sagde der. Jamen, de bliver også mørkere. Det er Kim. Det er Kim. Kim Larsen. Ja. 1187 af chastoma spes spotted, hedder det jo faktisk nu. Det er jo en af de få elmaler, som egentlig foretrækker de lave temperaturer. 20-23, så det er jo rigtig, rigtig dejligt i disse tider, hvor der er mange, der slukker varme lidt. Så er jo mange elmaler, der ikke synes, det er så fedt. Det gør de der. De har en sund appetit. Så de skal altså have noget æge, nogle alger og nogle mallepiller og sådan noget der. Okay. Især hvis man det er 25-26 eller sådan noget, så kører der stopgifter ret hurtigt. Hvor hurtigt vokser de? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg faktisk ikke. De bliver jo ikke så store omkring de der 10-12 stykker. Ja. Som Jeanette sagde, Kim. Og det var jo simpelthen en god gamle Amund, der kaldte dem Kim Larsen-malden. Det fatter man jo godt. Og det er jo sådan set hængt ved siden da. Det er kun sådan noget, som jeg kan pisse nørderen af. Men det er også okay. Jeg synes, det er et sjovt navn. Så det er Kim Larsen. Kan I panorere over til... Æret være hans minde. Ja. Hvad for nogen? Det var Jeanette, der sagde, hvad skulle panorere over til? Ja, hvad for nogen? Hvor er de henne? De var der lige før i hjørnet.
Ja, vores blå næren der, ja. Ja, så er du parret på. Ja. Ja, der kom lige, der kom lige, der var lidt søg. Hvor er det ikke, Marti? Okay. Nu har vi også fået genio. Det har vi nemlig. Nu har vi manglet. Ja. Vi har også fået rød genio. Også det. By the way. Men det er jo ret imponerende, at nu er ikke mange, der er tilbage. 70, jeg har solgt 30, ikke? Du har solgt nogen. Nej, så er der 70 tilbage. Ja, det er ikke nemt at se, der er 70. Nej. Det er egentlig imponerende, at I kan gemme sig ind til en bunke stempelplanter. Der var 100 på et tidspunkt, der er gemt til dagen. Ja. Faktisk aller værst. Jeg fik lige et splitsekund der, hvor jeg faktisk troede, okay, at de døde alle sammen. Ja. Hvor man sådan lige kigger ned for at kigge på overfladen, okay, der er ikke nogen. Og så fandt man ud af, at så kunne man se én næse derinde. Og så fandt man ud af, okay, der står altså 100 nærm derinde. Og det er jo generelt set også det der med næren, og det var sådan set fordi, det var det eneste akvarie, jeg lige havde tom, hvor jeg tænkte, de bliver nok ikke spist der i og med, at det var tomt, undtagen en gut i hand. Men de bryder sig altså ikke bold så meget om at være nede ved benene. Nej. Så det vil sige, hvis jeg nu flytter dem her op i et øverste akvarie, så kommer det mere frem. Men det bryder jeg så ikke om. Det kan heller ikke lige mig derhjemme, når jeg kommer ikke. Ja, så det er altså derfor, de er lidt sky. Men det må de lige være i stykke tid, for jeg ved sgu ikke lige, hvordan jeg flytter rundt på tingene. Nej. Det går nok også. Det gør jeg. Jeg også skulle heller ikke lige have frem med alle de der nede, ikke kan godt være. Nej, det er noget. Skulle lige have prisen på den der. Vi skulle lige have malen. Det vil jeg hellere gøre løbe, når vi selv er med. Ja. Tre deroppe, der er heller ikke. Ellers nogle fisker. Jamen, det smager genopfyldende, ikke? Jo, det var det jo vel egentlig. Men helvedes masse planter. Ja. Og sindssygt mange planter. Og sindssygt mange planter. Det er godt. Det er dejligt, det ser godt ud. Det er grønt. Ja. Det er rød. Det er orange. Er der en, du vil snakke for igen, eller hvad? Skal vi tage dem hernede, og vi kan også have dem herom? Nå, ja, for helvede. Ja, tage dem hernede. Ja, fordi det er den pris, jeg har lagt på webshop. Ja. Vi har fået hårdbladet. Fine, store, grønne munter. Så er der nogle bunder. Nu er du jo Randers. Ja. Så hvad her? Hornblad. Det er hornblad. Det er hornblad. Det er hornblad. Nej, det er horn. Horn. Det er ikke hornblad. Horn. Semisvensker der. Jeg har også blivet på en gang med på Sjælland, eller København. Kan jeg tage sig rigsdansk? Nej, det tror jeg ikke. Det kunne man gå sur. Så det er sgu dejligt, at vi har fået harenblad igen. Den har været savnet. Jeg synes også, umiddelbart, når man ser, når jeg har sat nogle rester i, som ikke har været særlig pæne, at de kommer stille og roligt. Ja, de gør så. Nogle gør, ja. Ja. Nogle kommer faktisk rigtig fint. Altså, de der, de startede jo ligesom dem derovre. Det var sådan noget, åh nej, det ser dumt ud. Men ja. Så, upsi. Så var spændt de der lidt døde blade, så har de vokset fint op. Ja. Hvad er det egentlig for nogen? Det er noget krybe... Der er en metro. Det er det sgu. I skal jo nærmest sætte skilte på. Ah, der er sgu mange forskellige typer her i den. Ja. Der var jo krat. Men den der for eksempel er jo rigtig fed. For resten, det var jo Jeanette. Ja. Det var Jeanette, det der. Hun plyndrede vores... potter med Liaopsis Novaea Zelandae, fordi de var så grimme og det hele. Men det var overvandsblade. Så hun måtte altså få dem sat ud, fordi de har gået fint. Så de er altså blevet røvbillige. 19 kroner per bund, og 3 bunder for 49. Hvor godt, at de dem lidt op. Ja, det må man sige, det var. Ellers havde jeg ikke sagt det på den her pæne måde. Den der over, hvad er det fint? Nej, det har vi så ikke. Det er sådan noget helt andet. Ja, ja. Det er jo så, hvad det er. Den der derovre, hvad er det fint? Det er Plyxa japonica. Den er flot. Den er pisse flot. Ja. Det er faktisk også en rosetplante. Så den optager egentlig rigtig meget næring gennem bundlæget. Også gennem bladene, men rigtig meget gennem bundlæget. Mm-hmm. Ja. Er det står der rent faktisk en Echinodorus reni derovre også? Ja. Og glor. Den fandme også billigt var 19 kroner. Beholder den de røde blade, eller hvad? Ja, det er også. Ja. Og så står der en hygrofila, eller hvad? Eller hvad hedder den der rev? Ja, det må være noget siamensis. Nej, Cecilie Flora, eller sådan noget. Men det er sjovt at se den her, hvor fin i løvet den er blevet, forhold til de andre. Hvad for en snakker du om? Den der? Ja, Cecilie Flora. Ja. Det er ikke den. Den der? Den er den grønne der. Hvis man ser dem over hinanden, så er de mere grove, ja. Kan sige det. Men det er også, fordi der er CO2 her på. Ja. Lige en bit squeeze til CO2. Jeg tror nok, man er tør. Ja. Men, ja, så er der en bit squeeze. Ja. Men det giver en markant mere kompakt vækst på planterne, også på de nemme planter. Mm. Så
Så jeg synes altid, det er en god idé at smække noget CO2 på, men det er jo bare mig. Man behøver ikke for mange af planter, men de bliver altså pænere af det. Ja, ja. Det gør de. De optager jo CO2 alle planter. Det gør de jo. Og det er altså ikke altid fisk og bakterier, de kan lave nok CO2 til alle planter. Nej. Og jeg vil få torsa for saten. Åh ja, de er fede. Ja. De laver sådan en lille bundskov. Men lidt ned af torsa. Det bliver jo røven. Ja. Den bliver omkring de der 10-20 cm. Jeg synes, det er fedt sådan her. Ja. Men det er også en, det er jo den der skruevalg, sådan her, der er blevet mindst af dem jo. Ja. Det er lang tid siden, jeg har haft den. Eller ikke, jo, men det er jo fandme den. Sorry, der har jeg sendt den til, men fik penge tilbage. Det gik ikke. Er der nogen, du har stort slag for, som du ikke lige har nævnt? Ja, jeg skal ikke huske den i morgen. Skal vi lige tage den her også, når vi er i gang med de her rastakøjer? Der er delen i med nogle vores sengkud der. Det er vores otro akvarie, ja. Det var derfor, de her busflandre, de nu ser pæne ud. Ja, ja. Du går nok... Så skulle der næsten nogen over i det andet, der. Der var der busse for landet, ikke? Ja, men der går... Der går lidt. Der går nogle lige mere, som... Men de er også gode til at gå op i det. Det er de nemlig. Og det er ikke altid, de er så voldsomt sympatiske, de der lige mere. Men ja, der er der noget forskelligt deri. Hvad fanden har der været deri, siden der er helt bare... bundlaget derovre. Det er flow, hvis du kigger op på flowet. Ja. Nå, så skubber det jo. Der er jo ekstra flow på her, for at også undgå nogle alger og sådan noget. Ja. Så det er lige skubbet sådan lidt væk. Yes. Kan man også få en billig mikrotorne? Ja, billig jævebrejen derinde der. Det må man sige. Står lidt tæt. Hvad er det for en, den der i hjørnet? Det er Crispetulaen. Meget tyndblad. Ja. Så det er jo den, der hedder smalbladet hammerslået. Ja, nej, nej, nej. Så de skal jo være smarte. Det er også blevet pæne. Det er det. Og dem derinde, forhold. Ja. Ja, det er jo da de der hydrogotyle lusofale, var det ikke godt? Jo, hydrogotyle lusofale. De begynder også at komme igen. Det var smart idé. Det må man sige. Det er sgu meget sjovt at se også det der med, hvordan planterne lige så udvikler sig. Ja. Det må være noget Lobelia cardinalis mini, ikke? Jo. Ja. Dem der, de kommer der også stille over. Ja, der er der noget godt imellem, ja. Sådan noget der. Altså, de skal da have lov til at prøve. Det er vildt nok. Jeg kan ikke men huske, hvor det var. Mange gange, hvis man har en udeplant derhjemme, eller et eller andet, eller... Ligner noget eliopraxis, tror jeg. Ja, men lige også en anden, jeg skal ikke huske. Det er også derfor, det er bare sådan en køb, når man kan være. Det må være noget Ludwig Atlantis, eller sådan noget. Ja, det tror jeg. Ja. Så jeg kom nu ud og kigge på de her akvarier her til 19 kroner per bund, og 3 måneder for 49, fordi... Det skal nok blive til noget. Ja, ja, ja. Man kan jo altid argumentere for, at de pæneste blander, de er jo væk, for det er jo sådan, der bliver solgt, ja. Ja, ja, sådan er det altid. Der mange, der vil gerne have de største og de flotteste. Ja, ja, det er jo fair nok, ja. Yeah. Og lige pludselig er der noget super fedt deri, og så går der en uge, hvor det er sådan lidt røvsygt, og så kommer noget super fedt igen. Mm. Det er sgu meget sejt. Ja. Og det hjælper også til at holde udgifter nede på de blander, vi ikke får solgt over i metroen, så vi kan tillade os at få en masse spændende ind. Ja. Hvis ikke vi kunne det her, så havde jeg nok ikke gjort det. Nej. Det er lige vist de få rejer, der er. Nå ja. Det er glemt sidst. De tre rejer. Tre rejer. Kan det vise det blå? Jo. Levkardina. 1, 2, 3 rejer, så viser vi det blå, og så tager vi den her. Ej, det gør jeg ikke. Og nu skal vi egentlig have flyttet. Ja. Den der rille der. Ej, der er blå rig. Det er sgu. Der er faktisk mange blå. Ja, det er mange. Bare det, de kamuflager på baggrunden. Ja. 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 De røde er efterhånden ikke så mange dage. Ja, der er en der. Ja, der er nogen. De er bare ikke store. Du elsker til at se verden igennem min telefon. Jeg vil have langsyn. Gule eller orange? Orange, rigelig. Ja, der, den er vist mest rigelig. Der er også en bagpå. Som altså er fine. Orange, rigelig. Jo. Var det det? Diverse kardiner, som man ikke kan se. Man kan se en. Jo, der går en derovre. Der er en der. Og der er to der. En hvid. Der sidder også en hvid der. Ja. Og tilsvarende en i en bag også. Og flot, i toppen. Jo, vist. Og lad nu være med at spørge om, når vi får rejerne. Der er flere ved det. Hvad er det med de der rejer der, Ole? Hvornår får vi rejer, Ole? Det ved jeg
Men jeg er ret sikker på, at vi snart åbner butikken. Ja. Det er stop. 10 minutter. Okay. Cool. Please stimmel sammen, de unge mennesker. Webshoppen er jo opdateret med det her. Ja. I må da må I gerne bestille, så vi kan sende. Tusind tak for jer, der har gjort det. Meget hurtigt kommentar. God weekend. Ja. Skal vi lige gentage det, så folk måske, der ikke så vi filmen sidst. Ja, det er med søndag slukket. Ja. Bare lige sådan, vi laver sådan en lille reminder, så folk lige glemmer det. Det er sidste søndag, der åbner den her søndag, ikke? Ja. Yes. Det er sgu. Sidste søndag. Den 30. Simpel hans. Aller sidste søndag. Ja. Så står på søndagen med at være åben. Ja. Fridag. Ja, det er ja, det er jo sgu ligeglad. Det er fridag. Det er ikke for mig. Okay, for os andre, for helvede, ja. Er det en fridag. Så det er dejligt. Yes. Jamen, totales. Ja. Var det ikke, kig forbi. Det tror du, det var det. Det var ordene. Ja. Det er hyggeligt. God weekend. Hej. Hej.